Jeg hedder Christoffer Frank Persson, og jeg er lige startet her ved 6. HBU-kompagni som delingsfører. Og det vil så sige, at jeg har ansvaret for lige pt. 41 værnepligtige, som er under min kommando. Jeg blev indkaldt, og så sagde de, der var ledige pladser nogle steder. Så valgte jeg så her i Aalborg, og jeg så blev rigtig glad for, at jeg ville gerne søge videre. For at komme, ja, altså det bliver nok ikke her i Aalborg, men så bliver det Slagelse, hvor jeg bor. I begynder allerede nu at vikle jeres rem omkring jeres sportskæfte. Så har jeg noget gult tape her. Det taber I godt fast, så remmen ikke kan flyve af. Min grad er oversergeant. Jeg hedder MP Elstrup. Jeg har været i værnepligten i godt og vel 6 år snart. Minus 2 udsendelser, så jeg har haft 8 hold. Og jeg har haft forskellige funktioner, alt fra det, der hedder uddannelsesbefalingsmand, altså stå for den generelle uddannelse og hjælpe folk, til gruppefører, og så nu NK-deling, som er oversergeant. Tælling. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 24, 25, 26, 27, 28, 32. De første 3 her, til den straks går. Når vi kommer tilbage, så tager jeg lige 2 pansersvåben med på kammer. Yes. Så har vi et øjeblik sin ventetid. Nej, bare ned til kammeret, gør det. Jeg havde fået noget arbejde, og så har jeg bare glemt alt, at det kommer til at ske nu. Alligevel det er, at dem, der ikke har gjort deres lærer, det skal vi selvfølgelig have gjort. Resten er, vi skal til at oprette de forskellige ting, afhentet materiel over i alfaskuret og klargjort til øvelse i morgen. Det vil sige, dem nu, der har jeres gevær, hedevagt på og rensesættet forhåbentlig med. Gør deres gevær nu og træne ind på pudsestuen, gør det. Stue 2 gør det. I trækker ud i gården derude, gør det. Det er, ja, jeg peger nu ud i UBM-gården, altså laver køretøjer under. Det skal bare lige være 8 batterier i kassen, en længe bil. Resten skal tilbage i alfaskuret. Jeg mener, at det har sin berettigelse, at unge mennesker får et tilbud om at komme ind og få mulighed for at prøve sig selv af og få det fællesskab og den uddannelse, der er i værnepligten. Men personligt så er jeg ikke stor fortaler for, at man får folk ind mod sin vilje. Der er mange mennesker i Danmark, som egentlig ikke kan noget selv derhjemme, fordi deres mor og far gør alting for dem, og herinde der sådan, lærer vi at gøre mange af tingene selv. Der sker ikke noget, om drejer på den der, så drejer den ikke med. Den der åbent der. Hvorfor? Den der, du skal lukke på. Så drejer den med til. Så drejer ikke noget. Det skal den gøre. Det var det. Jamen, så skal jeg ikke tage mere af jeres tid. Så har I tiden til jer selv nu, resten af aftenen, og så ses vi i morgen rigtig tidligt med de store smil på, klar til at komme ud i naturen i Fædreland. Tak for en god dag. Jeg glæder mig til at se jer i morgen. Startpladsen forklarer lige terrænbordet. Umiddelbart så står vi hernede bagved. Her cirka. Lige herinde. Det er vores underbringningsområde. Der har I været inde og lagt jeres rygsække. Og der er de kommet til at sove. Jeg er lige blevet færdig her med gymnasiet her til sommer, og så tænkte jeg, at jeg ville prøve noget mere aktivt, end at sidde på skolebænken. Og tænkte, at forsvaret det var en spændende mulighed til at få noget motion og nogle anderledes oplevelser. Primært derfor, jeg har ikke nogen intention om at gå videre i forsvaret. Som det er nu i delingen, så mener jeg kun, at der er en enkelt, der ikke selv har søgt. Og det kan man også sagtens mærke på engagementet osv. Det er super højt, fordi at langt de fleste selv har søgt ind. Jeg vil indrette kampstilling sort 1-3 på følgende måde. Første gruppe. Stilling her. Stilling blev anvist bagefter til gruppeføren.
Anden gruppe. Stilling her. Tredje gruppe. Herover. Vi er i gang med at grave et dybt hul til vores skyttegrav, så vi kan stå i, til når vi holder vagt. Pigerne de får et tilbud om at få en orientering om, at de har mulighed for at søge. Og det er så den måde, de gør det på. De får orientering om, at de kan, og så vælger de selv. Og det kan jeg rigtig godt lide, fordi så får forsvaret både de mest motiverede, og vi er sikre på, at dem, der kommer ind, de har lyst til det, og ikke heller vil lave noget andet. Jeg var til forsvarets dag også her i Aalborg. Jeg var der sammen med, vi var 30. Jeg var den eneste pige, der var heroppe, hvor resten det så var drenge, der var blevet indkaldt. Selvfølgelig er det en basisuddannelse for hæren. Det er et grundlag for at komme videre i både HRU og såvel som stående styrke. Men det er også en station, hvor folk kan komme forbi og lære omkring disciplin, stilletid, respekt for andre, samarbejde, alle de her ting, som forsvaret bygger på. Dem kan de tage med derfra. Godt nok kun på 4 måneder, de får i hvert fald lige sniffet til det. Og så kommer de ud på arbejdsmarkedet, og så mener jeg i hvert fald, de er væsentligt bedre stillet. I stedet for, at de kommer direkte hjem fra mor og ud på arbejdsmarkedet. Hvis ikke du havde været til forsvarsdag, havde du så meldt dig frivilligt? Det tror jeg stadig, jeg havde, ja. Men det er også fordi forsvaret kører sådan en meget voldsom kampagne i medierne, og med den der bog, den røde bog, hvad kan du blive i forsvaret? Så det er ikke fordi, man mangler information om at søge værnepligten. Og det er meget moderne også for tiden at søge ind. Så det tror jeg alligevel, jeg havde gjort. Jeg synes, debatten den er ikke så konstruktiv tit, når man snakker om at afskaffe værnepligten, for det vil kræve en masse politisk forvaltning osv. Så det med at suspendere den, om der er noget negativt i det, personligt så tror jeg, at der vil være mere positivt i det i sidste ende. Fordi at som det er nu, så mærker jeg interesset for at være soldat og for det, vi laver. Den er høj. Så jeg tror stadig nok, vi skal få de folk, vi vil have, hvis vi er gode til at være ude og formidle, hvad det indebærer at være værnepligtig i Danmark.